bullet train. Hvad så alle sammen? Hey! Ja, hvad så alle sammen? Det er Ralalik her. Ja. Og jeg skal unboxe. Vi skal unboxe et grafikkort til Ralles computer, som han er ved at bruge. Under. Ja. Og jeg har faktisk også lige hurtigt, I kan se, inden vi starter mig her. Jeg synes undskyld for ikke unboxet, men Der er en lækker skærm lige der. 22 tommer. I love it. Ja, 22 tommer, ikke 1000. Altså, jeg vil godt sige, det lyder som om, at han sagde 1000, okay? Der kan vi se. Okay, Ralle, når vi skal åbne op for Tame, så vil jeg gerne åbne op for Tame et sted. Okay. Ved du det? Ja. Kan jeg finde ud af det? Kan jeg det? Ja! Wow. Du får lov til at gøre det sjovt med tæppen. Du kører hen af det. Gør det. Ja. Do it. You can do it. You gotta do it. Vi åbner. Der sidder det. Gigabyte. Men sjovt nok, de vender det faktisk rigtig øjet. Er det? Vi kommer fedt på det, siger det. Det bliver værd. Hold da kæft, det er på gangen. Nice. Det er sådan en. Er det ikke en af de der trækpakker? Det er en af de der nice pakker, man kan trække ud der. Vi ser pakken. Alex, jeg skal næsten holde. Alex, du skal stoppe. Det kan du godt se mig. Yes. 3 baser, siger det bare. Og den her skal rigtig bruge Windows 7, men den kan også bruge Windows 8. Det bliver Windows 8, fordi at min motherboard siger også Windows 8, så det bliver Windows 8. Det skal den have. Ja. Ja, det er bare alt det der, hvor meget vi kræver. Jeg ser bare for det kasse, mens jeg lige hoster. Ja. Nå, spændende. Da. Det er de der pakker igen, den der, man trækker ud her, og så åbner her. Og der står bare gigabyte på den, så jeg ved det. Nu må jeg ikke prøve at åbne. Vi ser før jer. Fuck det. Men I skal se det i indpakningen. I skal se det 100% i indpakningen. Vi får desværre ikke lov til at se det. Ja, så bliver ud af vinduet. Retur! Undskyld, vi får ikke lov til at se det. Jeg skal fint ikke lov til at se det! Okay, så. Ja, det er sådan en helt skats fuld af guld. Okay. Top den der. Ja. Vi prøver at tage ud den her reflekterer spejlet, så det er ikke godt for vores. Det er sådan en her. En CD med rockmusik. Nice. Så er der sådan nogle ting her, du kan sætte det sammen. Og sådan nogle Og blæk, skal vi sige. ledninger og sådan noget. Jeg skal hilse at sige, Og ja, der er to jeg skal hilse at sige, at den her, den har lidt overskud. Den her, den skal tages af for en tilhøjskud. Ja. Og der har den HDMI. I love it. I'm loving it. Du ved sådan. Ja, jeg skal bruge HDMI, fordi at VGA-kablen er fucked her, kan jeg se. Den er fucked up. Ja, men kan I se det, man? De er fucked up. De er for store. I får lov til at se mig. Den er fedt. Grafikkort. Synes jeg hører. Hvad er sådan? Lige åbne den her. Ja. Så kan man se den. Sådan sidder den. Grafikkort! Og det er sådan en, hvis det er toppen, og det skal jeg også. Det er ikke den så. Ja. Og det er egentlig gerne. Jo. Så må jeg lige til at tage af. Ja, den her by kommer ikke til at vare så længe. Nej. Det var lige den her præcis. Vi siger tak for at I så med. Til næste episode. Moin. Ralalik tak af.